Nu er vi på Lynfabrikken i Aarhus, hvor man kan komme til samtalefabrikken. Tre aftener, hvor filosof Anders Fogh Jensen er vært for temaerne kærlighed, dannelse og splittelse. Det er tre aftener komponeret som en filosofisk menu. Til forret er der to speedforedrag ved de inviterede forskere. Til hovedret får man udleveret et samtale-menukort, og så skal aftenens gæster i spil. Man skal samtale med hinanden eller folk, man ikke kender, om de her tre temaer. Og så er der spørgsmål til dessert og et stykke med kultur. Til aftenen om dannelse er det Opera Light, der bliver leveret. Og til aftenen om kærlighed har vi besøg af duoen Mor i Tørslev, der leverer en koncert om kærlighedssange. Så det er en aften, hvor du kan komme alene eller tage vennerne med, hvor der skal tænke stort og samtales højt.